magic woman. I am a black magic woman. Von hier aus spielten spot on. Spielten. Shh. You can hurt me as a person. Jeg har i 4 år gået til kontrol på Rigshospitalet for en bulimi, som jeg har haft i 9 år. De sidste 4 år, der har jeg heldigvis undgået at brække mig. En lille bivirkning med det er, at jeg har taget 75 kilo på. Men det har jeg altså skrevet digt om. Gamle frække sol, en luder, der gør det for penge. Jeg kræfter med knippet. Hvordan fanden kan du vide det, min ben? Jeg har jo ikke mærket noget. Kraftige bløder jeg fra numsehullet. Graver ekstra tunnel ud med ske. Fylder den med barndomsminder og hår og kraftig lort. Stop! Jeg er folkevalgt. Jeg kan ikke danse med en anden mand. Det sender nogle forkerte signaler. Jeg er tydelig. Jeg har briller på. Hvis du nu fik at vide, at du kun er en dag tilbage i livet, hvad vil du så gøre? Hvad vil du gøre? Jo, ja, hvis jeg fik den kedelige meddelelse lige der på sengkanten, tror jeg nok. Så tror jeg nok, at jeg ville lige vågne op først i min seng. Så vil jeg sige, hey, seng, hvad så, mand? 4 kvadratmeter fed seng, mand. Og det er en hæftig seng.